Det er min mor, og det er min lillebror. Min lillebror struggler virkelig på det. Han kan ikke finde ud af det. Han er bange. Ja, du er selv bange. Han kan ikke noget. Jeg burde være toppe. Og nu er de kommet ned. En gang til. Ja, du skal tage din lille derovre, Angelo. Det er meget nemmere. Ej, det kan du klare det. Nej, derovre det er meget lavt. Derovre. See? Det er meget flot, den her træ. Hop, Angelo.